Jamen, vi havde fået Avisen.dk, som vi fandt ud af er et LO-finansieret online medie. Hvad? Ja, altså et arbejdsmarkedsmedie, kan man sige. Og dem skulle vi så skrive den her historie til. Og det vi kom frem til, det var en rubrik, som jeg kan skrive ned med en pen, hvis jeg har sådan en. Den har du. Hvor er den grønne henne? Har du stjålet den grønne? Ja, den har jeg. Vi hører faktisk lige mediet herovre. Nej, Avisen.dk. Ja. Så tager vi lige bare sådan her. Avisen.dk. Ja. Det kan vi lige skrive op her. Avisen.dk. Skide godt. Samme Sådan. historie bare til avisen. Ja. Og den rubrik, vi kom frem til, det var kontanthjælpsloft aflyser julen. Og det er fordi, vi har taget udgangspunkt i, at mange af de her læsere er sådan arbejdsmodtagere og sådan LO, sådan arbejderklassen. Og at der nok også er en del af de her, som er ramt af de her nye regler på kontanthjælpsreformen. Eller i hvert fald har en holdning til det. Ja. Så den rubrik, vi kom frem til, den, ja, det var det. Ja, den skrev jeg ned. Kontanthjælpsloft. Aflyser julen. Sådan. Og så har vi lavet en underrubrik, der hedder kontanthjælpsmodtager Lise Jensen må aflyse julen efter seneste kontanthjælpsreform. Og vinkelsætningen lyder sådan her. Jeg vil fortælle, at flere vil ikke have råd til jul efter kontanthjælpsloftet. Ja, eller flere arbejdstagere vi kan, eller godt. Ja, så det var egentlig det. Så vi har også forsøgt at kigge på, hvem er det, der læser det her medie, og så tage udgangspunkt i det. Vi var også inde og kigge på mediet i forhold til nogle af deres tidligere historier, og lød os inspirere lidt af nogle af de kilder, de har brugt der. Så vi har Lise i hvert fald. Vi har Lise Jensen, og hun er en erfaringskilde. Så talte vi om, at vi gerne ville inddrage Arbejdsbevægelsens Erhvervsråd. Ja, AE. AE, kort fortalt. Og der fandt vi frem til en Jonas Schütz. Og så talte vi om, at ja, hvad vil han kunne sige? Han vil i hvert fald kunne bekræfte den her tese om, at der er flere, der nu kommer ud i økonomiske problemer, som ikke vil have hjælp til julen. Så vil vi også gerne have en politiker ind, fordi det er jo en politisk beslutning, at man har vedtaget de her kontanthjælpsændringer, og derfor skal man selvfølgelig konfrontere en af dem, som har taget den beslutning. Og det er så Karen Ellemann, som ansvarshavende minister, han har sagt. Og så talte vi om, at vi selvfølgelig også gerne vil have en fra oppositionen. SF for eksempel. Og de har en socialordfører, der hedder Trine Torp. Og den sidste, vi talte om, man kunne inddrage, det var en ekspert fra SFI, hedder det. Arbejdsmarkedsforsker, eller hvad er vedkommende? Socialforskningsinstitut. Ja. Han er lektor. Ja, så han er jo nok sådan forsker. Men ved han noget om arbejdsmarkedet, eller hvad er hans speciale? Ja, fattigdomsgrænser. Ja. Og hvad skulle han sige noget om? Jamen, han kan jo så fortælle lidt om altså den her tendens, måske sådan mere neutralt, at hvad den her kontanthjælpsreform den har gjort i forhold til fattigdomsgrænsen. Okay. Og han kan måske bekræfte, at der vil være flere, som ikke har råd til at holde jul. Ikke? Det skal Lise jo selvfølgelig også fortælle lidt om, hvordan hendes økonomi helt konkret ser ud. Ja. Hvor meget hun er gået ned i indtægt efter. Ja, og helt konkret. Og hvad det her betyder. Kroner og øre. Ikke kan købe gaver til sine børn, eller hvad det nu er, ikke? Jo. Altså sådan helt dernede. Altså. Ja, det var vist det. Eller har I noget at supplere?
Nej. Okay. Det er meget sjovt, ikke, at man kan se, at nu kan Pernille holde jul for sine børn igen, det der med, at her er vi ude i en mere kritisk historie. Det er Avisen.dk, der typisk laver de der. De vil være mere voldsomme i deres fabrik. Jeg siger det bare. De vil sige sådan noget smadre, eller så vil de få Lizzie herop og sige, det ødelægger min jul, eller jul, håblø, Lizzie er, et eller andet dramatisk. Altså, og de ville i hvert fald ikke sige aflyser, men de ville være sådan noget med, og kontanthjælpsloft, ja, men hvis Lizzie på en eller anden måde, som bliver hovedkarakteren, så skal hun på en eller anden underlig måde, det skal være lidt mere følelsesladet heroppe. Hvis I betragter den mere som en slags, lidt mere som en nyhedshistorie, hvor indfaldsvinklen er det nye kontanthjælpsloft, eller hvad man nu skal sige, at der er på en eller anden måde nogle politiske beslutninger, et eller andet, hvor Lizzie er mere en case, men ikke nogen, der dominerer i starten, så kan de godt tage den her form for rubrik. Men hvis hun fylder rigtig meget, og det er meget hende, vi vinkler på, så skal hun være noget mere følelsesladet heroppe. Og i hvert fald aflyse, så vil man mere sige sådan noget med smadre, eller et eller andet. Det vil du se på avisen.dk. Ja. Bare et lille tip. Ja. Så her har vi en mere konstruktiv historie, ikke? Mere lokal, mere nært, mere blødt. Og her kan det også godt være, at det er mere caseorienteret, men det er mere dramatisk. Det er sådan noget med, nu er der bare ikke, du ved, det er fandme nogle svin i virkeligheden. Ja. Du ved, de politikere der. Se, hvad regeringen har gjort. De er lidt mere aggressiv. Ja. På den måde, så caseorienteret begge to, men mere aggressiv og mere konfliktsøgende og mere drama her. Og mere politiske end her. Her der vil man ikke tage så mange politikere til ansvar for alt muligt. Der vil man måske godt, du ved, måske kan man godt få kommunalsystem ind over på en eller anden måde i en beslutning, men det vil mere være sådan noget med at forklare eller et eller andet. De er ikke så kritiske. Det er den mere her.